Nå, Karoline, du har sagt ja til at se den lidt anden side af Knivholdt end det, I møder i aften under Årets Nordjyde. Jeg kender den mørke side af Knivholdt. Okay. Jeg kender til spøgelserne. Ja. Efter store arrangementer, som i aften, som der er Årets Nordjyde, så er det som om, at hovedbygningen den giver et smæld, når de sidste personer de forlader området. Der er flere, der har oplevet, at efter en stor koncert, så løber der en person hen over loftet, brum, ned ad trapperne, brum, og smækker med døren, brum, og så bliver der ro. Og så er der en mere. Jeg vil ikke fortælle om her. Det er en, vi skal ned og møde under hovedbygningen, ned i kælderen. Og når man faktisk er nede i kælderen, så skal man endnu dybere. Ej, det må du ikke sige. Myten siger, at hvis man havde været uartig pige her på gården, så kom man herned i kælderen og blev spændt fast til en af de her pæle. Nej. Ja. Jeg har hørt, at man kan være heldig at se hende herinde. Mener du det? Ja. Nu tænder jeg den her. Et apparat. Det hedder, den er lige her. Ja. Det hedder en rimpot. Den kan måle, hvis der kommer åndelig aktivitet. Skal den være så tæt på mig? Ja, det kan godt være, at vi skal sætte den lidt mere herover faktisk. Det er ret i. Jeg har da ikke lyst til, om du kommer så tæt på. Nej, men vi skal også helst møde hende. Ja, det er rigtigt. Så tænker jeg for, at du skal prøve, ligesom de her piger, der blev fastspændt. Ja. Så skal du spændes fast. Nej, nu stopper det. Godt lige, jeg lige spændte dig fast. Nu er jeg kæmpe spændt fast. Jeg spændte dig fast. I sådan en forfærdelig grotte her. Sådan. Ved du hvad? Kan du have en god spøgelsesjagt? Nej, det må du ikke sige. Jeg går nu. Ikke gå. Nu får du lov til at være her alene, Karoline. Nej. Held og lykke med det. Altså, den biber nu. Men så er det, fordi der er nogen. Nej. Ej. Jeg synes, ideen var sjov, indtil jeg sidder her nu. I et bælragende mørke. Med et fucking gravlys. Jeg vil lidt stille igen. Det er virkelig uhyggeligt. Er der nogen herinde? Jeg tør ikke stille flere spørgsmål. Men Mikkel sagde, jeg skulle. Er du blevet spændt fast, ligesom jeg er nu? Ej. Den bippede. Ej. Ej, det er ikke sjov. Okay. Mikkel? Ja? Den går fuldstændig berserk nu. Ej, fuck. Hvad så? Oplever du noget? Ja. Fedt. Det skal jeg da love dig for. Har den bimlet? Meget. Hold da kæft, den gav den der gas. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle spørge om, så jeg gik lidt i panik. Og så tænkte jeg bare, nu til at stille, og det skulle jeg aldrig gøre. Og så siger jeg, nu ringer jeg til Mikkel. Og så gik den endnu mere amok. Ja. Skal vi ikke få dig fri herfra? Jo, det kan være lidt fedt.